Det klæder ikke en Brøndby-spiller at give op. Og så over til venstre fløjten. Stolpe ind. Hvad så, Junior? Så er vi tilbage igen. Yes, sir. Der er talstærkt. Altså, der er så mange mennesker. Wow! Det er rigtig, rigtig fedt at se. Jeg føler, at de yngre generationer, de støtter rigtigt om projektet. Ja, altså, og det er ligesom det er et opråb til de lidt ældre. 100. Kom og støt jeres venner, man. Gør det, er det ikke rigtigt? Der er ikke noget galt i det. Nej, overhovedet. Kom og hygge jer, have det sjovt, støt. Men i hvert fald, velkommen til dagens video. Vi kører en uge 13 i dag. Uge 13 den her gang. Det er første gang, vi kører en uge 13. Det er lige præcis første gang. Og vi kører top 16 direkte lige på. Der er ikke så mange dækkedarer. Der kommer til at ske en del i løbet af turneringen. Ja, det skal de bare følge med for at lige kunne præcis. Husk at like videoen, kommentere, subscribe, TikTok, YouTube, Instagram, Reels. Alt det der. Hele. I hvert fald, jeg er rigtig klar til dagen. Der er mødt talstærkt op, som du sagde. Der er et meget højt niveau. Det er det. Jeg fornemmer et højt niveau. Jeg fornemmer et højt niveau i dag. Det tror jeg også. Nogle er kommet fra kamp direkte og kommer og spiller direkte videre. 2 gange 35, og så skal de spille en hel turnering. Jeg nyder det rigtig meget, det der. Jeg tænker, lad os komme i gang. Yes. Er det ikke bare det? Yes. Følg med. Som I kan se her, så har vi dagens målmand. Til min højre side her, der har vi Konrad, og han spiller i FCK. Ja. Og hvad med derovre? Hvem har vi her? Viggo. Og hvor spiller du hen? Lyngby. Lyngby Boldklub. Yes. Vi vil gerne sige tusind tak, fordi I kom. Og vi glæder os til at se, hvad I duer til. Og så, ja, let's go, mand. Lad os gøre det. Let's go. Let's do this. Okay, Matti med bolden. Okay. Ui. Godt forsvarsspil. Okay, lad os se, hvad han duer til. Han er tidligere målmandsspiller for Masterclass. Brøndby Masterclass. Så har vi Matti her, som lige har været hurtig ben. Godt træk. Okay. Wow, smukt sparket. Ui, flot skud. Så starter vi. Okay. Ja, okay. Så står den 1-0. Hvorfor ikke? Og den står 1-1. Smukt lavet, Isak. Står 2-1. Rigtig godt lavet. Okay. Godt taget målmand. Og Isak er vinder. Giv ham et kæmpe hånd. Sæt i gang. Okay, lad os se, hvad Jonas skal finde ud af. Okay, tager et flot træk. Wow! Smukt lavet, Jonas. Vi kører. Så lad os se, hvad Skjold kan finde ud af. Okay. Wow! Det var godt træk. Den er stadig videre. Flot taget. Flot. 2-0 til Jonas. Hvis han scorer nu, så er han videre. Så er vi i gang. Jonas kan afgøre det. Stadig i gang. Den er ikke død endnu. Godt kom igen. 2-1. Og vi kører. Så har vi Skjold. Okay. Han skal score nu. Det er godt pillet. 3-1 til Jonas. Vinder. Jakub starter med bolden. Rivaldo forsvar. Okay, der kommer nogle finter fra Jakub af. Wow. Godt forsvarsspil. Flot tackling af Rivaldo. Så ser vi, hvad Rivaldo kan finde ud af. Rivaldo spiller i FCK til daglig. Ui! Ja. Okay. Jakub! Wow! Smukt sparket af Jakub. Der står 2-1. Der skal scores Rivaldo. Der skal scores fra Rivaldos side. Ellers er Jakub videre.
Og vi kører bare, gutter. Okay, 2-1 til Jakub. Og Rivaldo skal skrue. Den er død der. Spil. Kom igen, giv dem lige en kæmpe hånd. Jeg har aldrig ved, som det hedder Larry. Men okay. Ui! Okay. Der er hurtigt. Kom igen. Jeg siger rerun. Det er dommerne, det er. Jeg siger rerun. Hvad siger du? Rerun. Jeg kunne ikke se det herfra. Hvad siger I herude? Vent. Jeg siger rerun. Der bliver holdt. Jeg kan ikke se det herovre, ja, du tætter på. Rerun. Så der er rerun her. Godt lavet, Larry. Okay. Ej! Den lever. Den er død. Okay. Oj, jo! Det er ærgerligt. Det var ærgerligt. Det var godt lavet ellers. Skruer du nu, så er du videre. Godt forsvarsspil. Smukt lavet. Ui. Den er død. Godt forsvarsspil. Så er vi i gang. Ham som bold. Godt taget, målmand. Så du den der? Ja. Elastico der. Den der. Den der. Og godt taget, målmand. Vi er i gang. Træk forbi. Okay. Ja, den er død. Den er død. Godt træk. Kom igen. Det er ærgerligt. Okay, så Larry med bolden. Lang træk. Godt kommet. Godt kommet, Hamza. Godt forsvarsspil. Så er vi i gang. Okay. Godt træk. Flot træk. Hamza der. Bum! Flot lavet. Så kom i gang. Mahmoud starter. Godt træk. Ej. Der står 1-0 til Nikolaj. 1-0 til Nikolaj med hurtige ben. Okay. Godt lavet. Der står 2-0 til Nikolaj. Mahmoud skal skrue den. Okay. Godt træk. Det er ærgerligt. Det var ærgerligt. Vi er lige på starten med bolden. Lang træk. Godt taget. Flot taget, målmand. Rigtig godt taget, målmand. Godt træk. Okay. Godt taget. Godt lavet og godt taget, målmand. Filippe med bolden. Godt forsvarsspil. Godt forsvarsspil af Bille. Så står den 2-2. 2-2. Godt træk. Godt, den er videre. Den lever. Den lever. Smukt lavet. For noget kærlighed. Det var afgørende. Så kom i gang. Lad os se, hvad de kan. Okay. Godt for. Den er død. Godt lavet. Flot forsvarsspil. Kom igen. Flot forsvarsspil. Elastico. Ja, den er ud. Den er død. Okay, Daniel. Han står godt på bolden. Død.
Okay, lad os se, hvad Isak kan finde ud af. Okay. Hurtigt ben. God kropsfinder. Okay. God vending. Smukt lavet, Isak. Det var godt lavet. Dygtig spiller. Ibis, hvad synes du om det hele tider? Jeg synes, niveauet har været sindssygt højt. Jeg er meget glad for det store fremmøde i dag. Det er det. Man kan også bare høre dem i baggrunden. Folk er helt op at køre, og jeg er også helt op at køre. Jeg er også helt op at køre. Men i hvert fald. Jeg vil sige, mig, Ibis og hele Harakat-holdet vil sige skud til Pronto. Lige præcis. Først og fremmest. Og I kan stadig benytte jer af den 15% på YouTube-kanalen eller i vores link. Yes, den hedder Harakat 15, så gå ind på prontosport.co og gå ind og bestil dine benskinner eller dine grip socks lige nu. Skynd jer at gøre det. Nej, kom her, jeg vil have dig. Hvem er? Kom, lad os spille. Kom, jeg har fundet vores mand. Hey, giv ham lige kæmpe hånd. Kan vinde en lille gave fra Pronto. Godt forsvarsspil. Prøv at se, hvordan han forsvarer. Så er vi i gang. Okay. Lad os se, hvad han kan. Det er sødt. Så jeg ikke står i vejen for nogen her. Okay. Han har hurtigt ben. Wow. Okay. Hvem var det, der sagde, det tager hele dagen? Lad os se. Den er død. Flot lavet, smukt lavet. Godt lavet. Det kan godt være, du vandt, så I får et par benskinner hver. Kan vi ikke lige give dem en kæmpe stor hånd? Det var en fornøjelse. Godt spillet, gutter. Match med bolden. Så er vi i gang. Oj. Godt lavet. 1-0. Vi kører. Godt lavet, flot lavet. Kom igen. Kom igen. Godt forsvarsspil. Kom igen. 2-1. Han skal score. Kom bare, vi kører. Flot lavet. Kom igen. Okay, lad os se, hvad jeg kunne du er til. Godt taget. Vi er i gang. Så er det Yunus med bolden. Den står 1-0 til Yunus lige nu. Det er godt træk. Bum! 2-0 til Yunus. Smukt lavet. 2-0. Se, hvad jeg kunne. Godt træk. Men godt forsvarsspil. Giv dem lige kæmpe hånd. Okay. Godt taget, målmand. Lad os se. Står 1-1 lige nu. 1-1. Hamza med de hurtige finter. Okay. Det er godt lavet. Og så wow, smukt lavet med venstre benet. Det var 2-1. Nu skal Nikolaj skrue. Vi kører. Ja, den er i gang. Den er ikke død. Den er død. Bum. Vi er i gang. De to dygtige spillere, de er teknisk begge to. Lad os se, hvad Isak kan. Den lever.
det lever! Ej, sødt. 1-1. Starter Bille igen. Og den står 1-1 lige nu. Godt forsvar. Og han kan afgøre den. Ui. Flot forsvarsspil. Wow. Så kom i gang. Wow! Oj! Wow! Den er done! Wow! Det er godt lavet. Der er en, der boller ham, det er Isak, man. Han kan finde ud af at spille. Han er dygtig, teknisk, hurtigt. Det er også godt kaldt af tilskuerne. Hvad er det, der sker? Ro på. Stille og roligt. Ham her. Kom nu, bare tag den. Vent. Ham her. Stille og roligt. Kom nu. Kom herover. Gå tilbage. Rolig. Hør, hvad jeg siger. De vælger først lige derovre fra og så herover. Lad os gøre det. Lad os se. Oj. Lad os se, hvad du er til. Nå, men jeg spiller ikke jo. En panda laver ham derude. Er der ikke tid på? Ej! Oj! Den. Hvis han scorer. Oj. Det er Noah, det er Noah. Ja. Det gik ikke som forventet. Han var også meget, han var meget god og meget ældre. Ja, selv Ibis bliver lavet af ham. Ja. Jeg tør ikke spille mod. Altså, det er okay. Det er helt okay. Men ja, Ibis, hvad har vi at sige? Hvad får her? Jeg ved ikke, hvad får. Jeg tænker, vi lige skal finde ud af det, men han skal nok få en gave. Du får en gave af os, fordi du gad at være med. Lad os se, han siger, han er forsvarsspiller. Og han gad rigtig godt at spille imod Noah. Oj. Det er godt taget på den. Til Noah. Nej, 1-1. Han ligner en forsvarsspiller, ham her. Han er god ham her. Jeg lover dig, han er god. Du kan se, hvordan Noah kan ikke komme forbi ham ordentligt. Han starter med den. Lidt længere, vent. Lidt længere tilbage, sådan. Yes. Nu giver ham den ordentligt. Oj. Den er i gang, den er videre. Værsgo. Pronto gripsaks. Giv lige Emil en kæmpe stor hånd. Nu skal vi i gang. Vi er i gang. Hamza med bolden. Det er to holdkammerater. De begge to spiller på samme hold. Mati. Det gør de.
de to holdkammerater. Så en match med bolden. Godt forspil. 1-1. Så ja, lad os se, hvad de duer til. Godt forsvarsspil. 2-1. Godt forsvarsspil igen. Godt træk ellers. Ærgerligt. Godt træk. Ej, det er ærgerligt. Det er ærgerligt. Det er ærgerligt. Så en match med bolden. Godt forsvarsspil. Godt forsvarsspil, mand. Okay. Rerun. Han kalder rerun. Fint nok, vi kører rerun. Ja, den er. Det er godt lavet. Ja, det er godt lavet. Matti skal score for at komme videre, ellers er det Hamza, der er i finalen. Godt forsvarsspil. Giv dem lige en kæmpe stor hånd. Giv dem lige en kæmpe hånd. Giv dem lige en kæmpe stor hånd. Flot kamp. Så er vi i gang. Kampen om finalen. Okay. God vending ellers. Den holder, den holder. Jeg er død. Bum. Bum. Godt træk. Yunus. Godt lavet. Wow. 2-0 til Yunus. Så Isak skal score nu. Ellers så er Yunus i finale. Det er godt tænkt ellers. Kom igen. Det er godt. Jamen, så er vi endelig nået til finalen. Det er vi i hvert fald. Det man glæder sig allermest til. Lige præcis. Og vi har 2 dygtige spillere i finalen. Absolut. Den ene spiller i B93, og den anden spiller i FCK. Hvad siger vi? Jeg glæder mig. Jeg håber, at folk, der har set med, glæder sig lige så meget, som vi gør herude. Folk herude på tilskuerpladserne, de glæder sig også rigtig meget. Ja. Folk har hentet deres venner med, deres familier med. Det er det, der er forældre. Jeg nyder det rigtig meget. Det er fedt. Det er lad fedt os se, hvem der går med sejren. Inden vi lige går til finalen, så skal vi også lige huske at give et kæmpe skud til vores elskede Pronto. Husk, vores rabatkode, der hedder Hatakat15, stadig er gældende. Så gå ind og brug dem ind på prontosport.co. Gå ind og se. Skynd jer at gøre det, hvis I har brug for benskinner. Hvis I har brug for sokker. Lige præcis. Grip socks, faktisk. Grip socks, det er meget vigtigt. Grip socks. Ja, lige præcis. Men og det er meget, meget mere udvalgt derinde. Så skud til dem. Ud. Og lad os bare hoppe videre til finalen. Lad os gøre det. Skud! Yes. Vi ses! Så er vi i gang. Okay. Bum. Godt træk. Godt forsvarsspil. Godt forsvarsspil. Godt forsvarsspil. 1-0. 1-0 til Yunus. Den er død. 1-1. Så er vi i gang. Ja, det er dygtigt. Det er godt lavet. Flot godt forsvarsspil. Det er godt kommet godt kommet, Yunus. Så Yunus. Lad os se, hvad Yunus kan finde ud af. Det er godt lavet. Han er hurtig, mand. Det er ærgerligt. Hvor synd. Der står 2-2. Husk det til 5. Godt forsvarsspil. Han er på ham, mand. Så 3-2 til Yunus. Så skal den være der. Det er den. Nej, han er ikke 4-2. Hamza, han skal score nu. Ellers har Yunus vundet. Gang. Bum. Den er død. Sådan. Giv mig lige kæmpe hånd. Kom igen. Wow. Smukt spillet. Nederen. Men ja, så står vi alene her med hvem? Yunus. Vinderen af dagens U13. Ja. Hvor spiller du hen til daglig? B93. Hvad? B93. B93. Og hvad spiller du på banen? Højre kant. Højre kant. Yunus, jeg ved ikke, hvad dig vil. Jeg synes, han klarer det suverænt. Det gjorde han i hvert fald. Teknisk. Det
Det minder lidt om mig selv, da jeg var lille. Ja, stop. Jo, vent nu lige lidt. Lad mig lige snakke færdig. Jeg havde ikke altid, højden og størrelsen med. Men han har hurtigheden, og han har teknikken. Ja, og han er også på spillerne konstant. Lige præcis. Lige i røven på dem. Så kæmpe stort tillykke. Younes, han vinder altså et gavekort på 2.000 kroner til et valgfrit sted. Så hvor end du har lyst til, om du skal have nye støvler, eller en ny jakke, eller whatever, hvad end du har lyst til. Om du vil tage familien ud og spise for 2.000 kroner, det vælger du helt selv. Ja. Kan vi ikke lige give Younes en kæmpe stor hånd? Vent. Ikke nu. Han får meget kærlighed, med. Kan vi ikke lige få Hamza heroppe også, tak? Kom her, Hamza. Nå. Hamza. Det gik ikke helt som forventet, men fordi du har været en rigtig dygtig spiller i dag, så får du også en lille præmie med på vejen. Og det er i form af nogle nye benskinner, så jeg håber, du kan bruge dem. Ja, det kan. Fra Pronto Sport. Og det er faktisk også dig, Younes, det gælder også dig. Så stort tillykke med det. Det er ærgerligt at komme på andenpladsen, sådan er det. Men der er nogen, der skal vinde. Men kan vi ikke lige også give Hamza en kæmpe stor hånd? Ja, tak. Og først og fremmest, så vil jeg ikke kun sige tak til de her to, men også til alle deltagere. Lige præcis. Vi vil gerne også give kæmpe skud til dagens fremmødte i dag. I har virkelig vist, U13 er en rigtig god årgang. Så big up til jer selv. Ja. Når det er sagt, så tænker jeg, at vi er ved at runde af. Det gør vi. Og med det sagt, så husk at like, subscribe, kommenter videoen, hvilken en årgang I gerne vil se næste gang. Kæmpe skud til Pronto Sport. Og let's gøre det. Let's do this. Så har vi samlet dagens målmænd her. Viggo og Konrad. Vi vil gerne sige stort tak, fordi I gad at deltage. Det betyder rigtig meget, at I selv faktisk skriver til os og håber på at blive valgt som målmænd. Så derfor så har vi altså også nogle gaver til jer i form af nogle grip socks. Jeg ved, I måske ikke er så meget til benskinner, men så får I altså nogle grip socks, så er det nemmere at kaste jer, så I ikke glider. Så grip socks fra Pronto. Grip socks fra Pronto. Er der noget, I gerne vil sige til kameraet, eller til os måske? Er der noget, vi kan gøre bedre, eller et eller andet? Hvad tænker I? Hvad synes I om niveauet generelt? Nu har vi spurgt jer lidt før, men hvad synes I til sidst? Altså, var det den fortjente vinder? Nej. Det synes du ikke? Nej. Det er kun fordi, det ikke var din klubkammerat. Er det ikke det? Det var derfor. Hvad siger du, Viggo? Måske. Perfekt. Men hvad synes I om det hele? Altså hele dagen, hvordan det har været, hvordan det er gået, og alle, der mødte op. Hvad synes I om det? Det var godt. Det var virkelig godt. Hvad synes I egentlig om konceptet, det her med 1 mod 1? Er det sværere at være målmand, eller hvordan er det? Ja, lidt. Det synes du? Hvad med dig, Viggo? Ja, måske lidt. Der er lidt mere, der sker lidt mere, ikke? I stedet for, at man går og bliver kold i løbet af en kamp. Er det ikke sådan? Jo. Perfekt. I hvert fald, gutter, Viggo og Konrad, tusind tak, fordi I gad at deltage i dag. Det betyder rigtig meget. Jeg skal lige høre jer, inden vi lige slutter af. Hvor drømmer du, for eksempel, Viggo, om at spille en gang, når du bliver stor? Manchester City. Manchester City? Hvem er dig? Spicy. Liverpool. Okay. Sygt. Så det kan være, at I måske møder hinanden på et tidspunkt i Premier League, så det er City mod Liverpool. Det kan godt være. Vi krydser i hvert fald fingre for jer, gutter. Held og lykke med jeres karriere. Og tusind tak igen, fordi I gad at deltage. Det var Harakat. We out.